Hej, velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme, og i dag specielt om ordet bare. Jeg kommer lidt ind på det i den bog, der hedder Den Grå Kasse, som jeg skrev en gang for længe siden. Men hvor svært det kan være at sidde og tænke, hvad er det nu, jeg skal? Hvad er det nu, der er den rigtige løsning i den her situation? Og man tænker, og man tænker, og man regner ud, hvad gjorde jeg sidst, og har jeg ikke prøvet det her før? Og for dem med ADHD, der er det tit meget svært at arbejde med konsekvenser og erfaringer fra sidste gang. Der skal måske 50 eller 100 gange af den samme episode til, før det sidder fast. Så hver gang skal man opfinde igen, hvad kunne være det smart at gøre. Og rigtig mange af de ting, som der forventes ude i samfundet, når du for eksempel en lille bitte ting, du kommer gående den ene vej, og en person kommer gående den anden vej, så ved du, mange af os ved, du skal lige gå højere om. Fordi det gør man jo i trafikken. Og for mange, som ikke har den her man bør, man plejer, man skal, så brager de måske lige ind i hinanden. Og det kan også være på cykel, det kan også være andre ting. Jeg håber, de har lært det, inden de kører bil. Men der er rigtig mange ting, som ligger underforstået. Det skal man bare. Det gør man bare. Og så er der nogle mennesker, hvor det der bare, overhovedet ikke bare, er noget bare. For de skal opfinde den rigtige løsning hver eneste gang. Og igen, og igen, og igen, når de har troet, at nu gør jeg det rigtigt. Jeg har brugt 20 minutter på at tænke over det her. Nu ved jeg det rigtige. Jeg rækker hånden op, og så siger jeg det. Og så siger læreren, jamen hvorfor sagde du ikke bare det for lang tid siden? Eller man har siddet og tænkt og tænkt og tænkt, for den her gang vil man ikke spørge mor. Man vil løse det selv. Nu er man næsten voksen. Man er måske 16 år, og man vil bare ikke spørge mor og far den her gang. Nu skal man regne det ud. Og man bruger rigtig lang tid på det, og man bliver rigtig stresset op i hovedet. Og når man så endelig kommer frem med den her løsning, man har udtænkt i sit stressede, trængte hoved, så siger mor og far, hvorfor spurgte du ikke bare? Måske har du sådan et lille sammenbrud lige inden du skal i byen. Du tænker, jamen jeg ved jo, det er mine venner. Jeg ved, jeg kan godt, og jeg ved, jeg kan gå, når jeg ikke kan være der mere. Og alligevel, så synes du bare, det er helt vildt hårdt. Adrenalinen kører, hjertet slår. Så ringer du til dine venner og siger, jeg kan ikke komme. Og så siger han, hvad? Men du kan da ikke bare, kan du ikke bare komme? Det er jo bare os. Og alle de der bare, det er jo reelt nok for den, der siger det. Fordi for den, der siger det, så er det jo bare en hyggelig middag med 5 venner. Men for den, der melder afbud igen og igen, for den, som har handlet alle varerne ind i Bilka, men når man ser køen ved kassen med 3 foran en, så er man nødt til at sætte varerne og gå ud, for man kan ikke mere. Så er der ikke noget bare. Der er kun bjerge, der skal bestiges hver eneste dag, flere gange om dagen. Måske det første bjerg er kommet ud under dynen. Og så kan mor og far stå og sige, jamen, hvorfor sætter du ikke bare et ur? Hvorfor tager du dig ikke bare sammen? Hvorfor siger du ikke bare til dig selv, at ellers så klarer du ikke din skole? Der er bare ikke noget bare. Den næste forhindring kan være at komme ud af døren, eller få tøjet på, eller sætte sig ind i bussen, eller hvad det nu kan være. Mød op på arbejdet eller skolen. Læreren står og siger, hvorfor har du ikke bare lavet din lektie? Hvorfor gør du det ikke bare? Du har jo tiden til det. Tag dig nu sammen, du sidder bare og kigger ud i luften. Men der er bare ikke noget bare. For rigtig mange mennesker, som er lige omkring os hele tiden, er der ikke noget bare. Jeg ved ikke, om du kan sætte dig ind i et eller andet stort projekt, du engang har lavet. Og det kan være i skolen, det kan være på en videregående uddannelse, det kan være på dit arbejde, din familie, måske bygger du en carport, et eller andet rigtig stort projekt, og du har brugt rigtig, rigtig lang tid på det. Det har været rigtig hårdt. Og nu kommer du og viser det frem, og du er faktisk lidt stolt. Du er faktisk lidt, jeg gjorde det-agtigt. Og så kommer nogen og siger, jamen hvorfor gjorde du det sådan? Hvorfor gjorde du ikke bare? Og så kommer de med en eller anden måde, som havde været vildt meget nemmere. Og hele dit mægtige værk, dit store projekt, din carport, der var bygget, din et eller andet, er pludselig blevet reduceret til en fejl. Fordi nogen sagde, hvorfor gjorde du ikke bare? Hvorfor kunne du ikke bare? Det er det, vi gør hver eneste gang, vi bruger et bare til de mennesker omkring os, som er alt for presset og alt for stresset. Når vi bruger bare, så negligerer vi bare alt, hvad de har kæmpet for. Alt det, som de havde brugt tid i deres hjerner og deres kroppe på at få til at fungere. Det blev pludselig til ingenting. Eller måske ovenikøbet noget dumt på grund af et bare. Så jeg vil bare dele det her med, at vi bruger det hele tiden derovre.
Og nogle gange er det okay. Men det jeg vil dele, det er at være meget opmærksom på, at når mennesker omkring der kommer med noget, som de har præsteret, om det så var at løfte dynen, så er der ofte ikke noget bare. Det var et bjerg, de kravlede over. Og det skal anerkendes, hver gang de kravler over det bjerg. Hej for mig.